Jeg er jo ked af at se, at vi sidder her igen. Men du efterlader mig ikke rigtig med noget valg, gør du? Hvis det ikke var for dig, så ville vi jo slet ikke have det her problem. Jo før du taler, jo før kan vi lægge den lille misforståelse bag os. Jamen hvad? Hvis du ikke selv tager et ansvar for det her, hvem skulle så? Tror du, din familie kan blive ved med at redde din røv hver eneste gang, du ender i problemer? På et eller andet tidspunkt, så bliver du nødt til at se realiteterne i øjnene. Det er ikke for sent at tage et ansvar. Tag for eksempel mig. Dengang da jeg var på din alder, der vidste jeg præcis, hvordan jeg skulle komme videre. Okay. Hør nu her. Det siger jo sig selv. Du bliver nødt til at tænke på fremtiden nu. Ha' mål, mening, noget at styre efter. Nu er du jo ikke ligefrem den nye Michael Laudrup, eller Justin Timberlake, eller hvad pokker I unge mennesker nu til dags går op i. Og når man ikke er født med en sølvske i hånden, så må man jo støbe formen selv. Og alt det her kan jo ikke ligefrem komme som en overraskelse for dig. Det er vel gået op for dig, at tiden går, ikke? Eller du er måske i det hele taget for ligeglad til at opdage, hvad der sker omkring dig. Hvad? Er du ligeglad? Er du en snot forkælet møgeunge, der tror, at man kan få lige, hvad man peger på, uden så meget som at løfte en finger for det selv? Hvad fanden er der med? Hør du overhovedet ikke efter, hvad jeg siger til dig? Fuldstændig ligeglad med alle andre end dig selv. Tror du ikke seriøst på, at man kan tjene penge på at sende sms? Gør du? Svar mig! Hvad vil du vel i liv?